Kan vi slukke for P7 Rock? Der. Jeg har. Jeg har. Du har den. Du gør det. Jeg gør det. Jeg gør det. Nå, lad nu være! Den, der sidder ved siden af, styrer ikke det. Du skal da ikke styre musikken. Det kan jeg da garantere dig for. Du kan også slå dit Bluetooth fra, fordi jeg tror, Christoffer vil spille noget på sin nye plade. Ja. Det kunne du lige høre. Ja, det er jo så det. Skal jeg så slå det fra? Nej, det skal vi høre. Det skal vi høre. Du kommer til at høre det regardless. Det ved jeg. Det bliver ugens uundgåeligt. Er der noget, du er faldet over i interviewet? Fordi nu har vi jo lige 10 minutter, inden vi er nede hos ham. Jamen, jeg kender jo den unge mand sådan, så nogenlunde, og han har jo god smag, men jeg tænker, han er slet ikke, og med god grund, et sted i livet, hvor han går op i køkkendesign. Nej. Og det bliver bare nævnt her. Nu kender vi jo gamet lidt indenfra, så jeg tænker at spørge, er det en tjeneste for et gratis køkken, der bliver indfriet? Jeg kan sagtens forstå det, fordi det er det dyreste køkken, du kan få. Det kan jeg da også. Jamen, det er slet ikke noget. Det er ikke et kritisk interview, det er bare hvad kalder man det på journalisthøjskolen? Et opklarende spørgsmål. Præcis. Skud ud til Gaggenau. I sender bare, hvis det er. Ja, det vil jeg også sige. Altså, nu er vi jo her. Du ved, vi kan bare tro, jeg skulle hellere end gerne lægge mig på knæ for sådan et køkken. Han fortæller, at han har lige været i Kina. Det skal vi lige høre om, fordi der er ingen af os, der har været rigtig i Kina. Nej, vi bryder os ikke om dem. Nej, og lige høre ham. Han virker nemlig så sød, sags. Ja, hvis vi kan få ham til at sige noget grimt om kineserne, så synes jeg, vi har vundet. Jeg tror, hvis du kan få ham til at sige noget grimt om nogen, ja, præcis. Så har du vundet. Men det tror jeg ikke, du kan. Det er utroligt, de gange, vi har mødt ham, han virker simpelthen så næsten provokerende sød. Ja, det er en maske. Ja, ikke? Jo, det er der er et svin inde bagved. Ja, der er et kæmpe svin. Ja, præcis. Du regnede med. Vi skal have den maske af ham. Bare lige for 5 minutter. Ja, der står i interviewet, at der er lavet 7 millioner Aquador-flasker med hans navn på. Jeg har købt min del. Men jeg har købt den 1 million. Nej, men jeg køber altid, når jeg kan, den, der er formet efter ham. Den med hovedet, hvor hovedet er sådan et sikkerbarn. Hvor hovedet er flasken. Hvad var det, hun hed, hende, der stod model til den første colaflaske? Jamen, den her, det er bare ikke hendes krop. Det er en helt anden slags krop. Ja, så alligevel. Han har jo enorme madder. Hvad fanden er det? Det er pektoralt. Det er bryst. Nå. Og store babser. Jeg troede, det var lapper. Nej, madderne. Når man træner madder, så træner man bryst. Nå. Så prøv at spørge ham, om vi skal træne... Han træner selvfølgelig heller ikke hænder så meget. Jamen, prøv at spørge Christoffer, om vi skal træne madder. Så er jeg sikker på, at han ved, hvad det mener. Skal vi lave det vedmål? Skal vi ud og træne så ham? Så spørg bare Christoffer, skal vi træne madder? Ja. Men det er altså... Det er ikke lige min kop til med madder. Du træner ikke så tit madder. Nej. Det kunne være, du skulle til det. Få lidt volumen i skjorten. Jeg skipper altid maddag. Du skipper alle dage. Det vil jeg sige, det er en vurderingssag. Altså nogle gange, hvor jeg godt lige kan give det en drive. Når du kører lægdag, eller hvad? Nej, den springer jeg tit over. Hvad med mavedag? Om den tager jeg nogle gange lige at springe over. Jeg har også nogle ting, jeg skipper, ikke? Ja. Det ser ikke ud, som om Christoffer han skipper ret mange dage. Hej. Hej. Hvad så, Marie? Kom ind. Hej, og vi kører med solbriller. Det må man gerne. Nu er der endelig solskin, så må man gerne. Prøv at sige, det er den flotteste dag at køre en tur på. Vi kører sydpå. Ja, tak. Altså som Amager. Hvad skal vi? Nu skinner solen. Ja. Vi skal ud og lave et eller andet, hvor man kan chille lidt og få noget sol i pæren, ikke? Ja. Og stress lidt af. Og det er Royal Golf Club Copenhagen. Og du er med på, at jeg kan ikke spille golf. Esben kan til trods for, hvad man... Jeg vidste, at Esben ville kunne. Men han kan ikke spille golf. Jeg ligner en, der kaster. Vi klipper det bare, ja, så det ser ud som om, jeg kan. Du ligner en, der aldrig har lavet andet end at spille golf. Når jeg kommer derud, så afleverer de bare noget golfudstyr til mig og siger, welcome back. Jamen, det er et fantastisk sted. Tillykke med forsiden. Tak. Den del med flot. Ja, den er fed. Specielt den her. Den her er bedre end den anden. Altså, det er jo den for medlemmer, ikke? Eller for abonnenter, så at sige. Ja. Jeg skal lige høre på en skala fra 1 til 10. Hvor meget føler du dig som James Dean på det her billede? 10. 10, ja. Jeg føler den ret hårdt. Også fordi den kværn, den Trump-kværn, jeg sidder på der, den var all in. Det er James Dean, du har tatoveret på armen, ikke? Mm. Ja. Jo. Det var research. Det er rigtig fedt, Christoffer. Vi har også lige siddet og bladret interviewet igennem igen. Ja. Og det første, jeg skal pointere, det er, at det er et godt interview. Men det er ikke lige så godt, som dengang vi interviewede dig. Nej. Den er svær at top. Nej. Den er svær at top. Men jeg synes faktisk, at det er blevet en sindssygt fed artikel. Jeg kan også godt lide den.
Men vi, der er flere spørgsmål, Christoffer, og det, undskyld, det, vi kører benhårdt på her fra starten. Jeg skal også sige, vi kører fuld kryds for her. Ja, det kan du tro. Det er hard talk med Steven Sager. Og der er én ting, der virkelig ligger os på sinden, og det er godt, vi kommer til albumet, musikken, fansene, succesen, det, er det hele. Men det er underordnet. Der er én ting, vi lige skal høre. Hvad er det med det Gaggenau køkken? Det der Gaggenau køkken, ikke også? Hvorfor nu? Har du fået det Gaggenau køkken gratis, for lige at nævne det? Nej, nej, har du fået jeg har ikke. Det? Det er ikke, det er, jeg, altså, det, jeg tænkte godt over det, da jeg læste, men det var ikke sagt som en reklame. Det var sagt som i, det er bare. Fordi, altså, der er jo en mester til det der, og det er jo Wozniacki. Hun tager jo ikke telefonen, hun tager lige sin Sony Ericsson. Ja, hun tager. Ja, altså, ja. Smart. Min Sony Ericsson ringede, og ja, okay. Og du går ikke ud i køkkenet, du går lige ud Gaggenau i Gaggenau komfur og stod og spruttede madolie. Det er mest, fordi jeg synes, det lyder sjovt. Det gør det også. Det er lækkert at sige Gaggenau. Det er et absurd lækkert ord, Gaggenau. Men går du op i køkkenet? Ej, på ingen måde. Så er det også helt vildt, du har det. Jeg vil sige, jeg rykker ind i den lejlighed. Så det er ikke dig, der har sat køkkenet? Overhovedet ikke. Jeg flytter bare ind. Okay. Ikke på den måde. Nu du bliver konfronteret med det og hører det, fortryder du så ikke, at du ikke har fået Gaggenau køkken i virkeligheden? Nu sender de jo et. Det er jo fordelen med det her. Nu får du et nyt. Næste gang du flytter, så er der altså et gag, og det var Gaggenau køkken, der står og venter. Og du kan også godt høre, Christoffer, der er ingen af os to, der har et Gaggenau køkken her i bilen. Hvad har I? Jeg har en eller dum Siemens-ovn. Jeg bor på en sofa. En dum Siemens-ovn. Jeg har solgt min lejlighed. Jeg har ikke noget køkken. Men jeg vil sige, jeg er på udkig efter et køkken, så Gaggenau. Og det er jo det fede ved ikke at være ansat i DR længere. I ringer bare. Den der Kina-tur lyder også ret sindssygt, Christoffer. Jamen, Kina er i det hele taget bare sindssygt. Hvordan? Jamen, det er jo bare så anderledes, ikke? Nu skal jeg ned igen på søndag. Jamen, er du ved at blive sådan en ny superstjerne ude i Asien? Jeg ved det sgu ikke. En ny altså, Michael Ernst to rock. Virkelig, virkelig svært. Og, er du allerede blevet det? Vi ved jo ikke en skid om, hvad der foregår nej, derude. Nej, det er jeg ikke. Men sidst jeg var der, der var der fans i lufthavnen. Og altså kinesiske fans? Ja. Sang med og skilte og autografer og bedler. Og der, altså, det var helt altså, som herhjemme, ikke? Det er jo garanteret et bedre marked nærmest at make it på end i USA, men det er større i hvert fald, ikke? Men vi spillede på nogle tv-shows, hvor det var sådan, noget 750 millioner seere. Jesus. Ja, altså det er nogle voldsomme tal, og det er en super, super fed oplevelse. Altså, sidst vi var dernede, der var det bare, Mr. Nissen, would you like massage before after show? Mr. Nissen? Må vi ikke kalde dig det resten? Mr. Nissen. Mr. Nissen. Der kan du rebrande dig selv så hårdt. Ja, det er flot, Christoffer. Det er Royal Golf Club. Skal jeg ud og latterliggøre os på 18 huller, eller hvad? Nej, det tænker jeg ikke. Kan du lære mig at spille golf? Altså, jeg er jo ikke selv Kan du lære mig fantastisk. At drive? Jeg kan lære dig at ramme den, så den ryger op og flyve. Det er 100. Vil du stille dig bag mig og lægge dine arme uden om mine, ligesom de gør i filmen? Ja, det vil jeg. Og lave det der det vil jeg. Altså, hvor man har vidt det vil jeg i særdeles ud. Så vil jeg gerne. Det er ikke undervisning, det her. Det er bare sjov og spas. Gud, hvor er du flot. Det er kinderne er alt. Du er fandme flot. Hold nu op. Jeg har mancrush altså lidt på dig. Hold op, det er for meget. Det er du er sat for flot. Du er en flot ung mand. Okay, så er det så opmuntret. Vi har heller ikke fået duftet til hinanden i det her offentlige nu. Det gør vi senere. Esben, men det sjove er, Esben, han dufter jo af gammelt træ. Af gammelt træ? Han dufter af antikt. Jeg kunne godt, det kunne jeg faktisk rigtig godt forestille mig. Prøv lige at tage et nip til ham. Han dufter antikt. Ja, det er det. Han dufter antikt. Hvor er de små nipper, man sætter ned, så det bliver nemmere at ramme? Det mangler jeg jo herovre. Der er ikke nogen små nipper i det her spil. Okay. Der står der simpelthen direkte fra græsset af, ikke? Nu kommer lige nogle grundting, ikke? Hvis der er nogen, der virkelig kan godt fungere det her, ikke, så bliver det gjort altså fuldstændig sekret. Jo, men du ved, de kan bare så er du godt kørende på så mange andre fronter. Det vigtige er, at du strutter godt med røven, så også jeg snakker specielt til dig, Esben. Det gør han altid. Det gør jeg altid lidt. Kuglen mellem benene, som man siger. Staven, lige, stræk der arme, skulder. Okay, det er så nemt ud. Okay. Det er så lidt. Når man først har den, så har man. Og hvad er det en kort lille en, den her? Det er jo næsten en minigolfsæt. Den er utrolig kort, den er til dig. Hvad, er det, hvad fanden er det for en jobb, du får fat i der? Er det ikke for os? Gud, hvor er det bare den spidseste røv. Jeg gør præcis, som Christoffer siger, jeg skal. Og det gør du, og du gør det godt. Du har bare. Men er det mig, eller er den ikke lidt kort? Den er meget super kort. Eller har jeg bare lange arme? Nej, det ser meget kort ud. Det ser ikke rigtigt ud, det her. Du strækker den her arm.
Ja, jeg strækker den. Den skal være strækt. Ja, nok. Ja. Men den er helt sådan strækt, ikke? Ja, tak. Og så er der ikke noget med, det er ikke noget med håndled. Altså, forestiller du Thomas Bjørn? Ja. Okay, så det er en lige... Det er den der bevægelse, vi er ude i. Den stive bevægelse, faktisk. Ej, se nu der, Peter! Det er så decideret godt ud, det der. Fantastisk plan. Lige ud og ramme 100 meter mærket. Er det 100 meter mærket? Men prøv at se. Okay. Den her skulder, venstre skulder, ikke? Ja. Den er strakt hele tiden, ikke? Ja. Ja. Lidt med numsen. Ja, okay. Mere numse. Mere røv. Ja. Ja, ikke så dårligt. Måske et lidt ambitiøst sving til at starte, ikke? Ram skulle lige 50'eren. Bang. Ja, sådan! Det er sindssygt, at sad den der. Det så virkelig godt ud, det der. Ej, man må slet ikke råbe på en golf. Du ser, du bliver smidt direkte hjem der. Ej, for helvede da! Det er Peter. Du skulle da have beholdt det lille tidsspil, du skal. Ikke sige til mig, at du ikke har prøvet det der før. Det har jeg. På hånden på hjertet. Det har jeg ikke. Bare for noget. Vi var til det der middag hos dronningen i går, ikke? Ja, hvordan gik det? Det var en fantastisk forsamling med mennesker, ikke? Var hun fan? Hendes majestæt, dronning Margrethe og den anden? Kan hun lide tulips? Jeg kunne ikke forestille mig andet. Jeg startede med at stå sammen med Sebakam og snakke med før, så der står man lige der. Jeg kender ikke nogen, og okay. Så er vi her. Så er vi her, ikke? Så kommer Thomas Vinterberg over. Ja. Jeg kan ikke huske, han hedder Thomas Vinterberg. Han kommer over, så siger Sebak, der han er gået. Nå, det er jo drive og only got forgifts og sådan noget. Men, det er altså reffens film. Nej, ja, men hør nu her. Jeg ved det ikke på det tidspunkt her. Skæbnen ved så, at jeg skal sidde til bords med Thomas Vinterberg. Ja. Så da jeg ikke ved, hvad jeg skal sige, så kører jeg lige en fit med drive. Fantastisk, ikke? Fantastisk. Nå, ja. Men hey. Ja, det var så ikke mig. Nej. Og det ved du. Prøv at sige det, Sebakker. Det er sådan, i mediemæssig forstand, det er verdenspremieren, det her, kan vi godt sige. Det er verdenspremieren, det her. Og det er ikke for sjov. Den skriver heller ikke engang noget. Titlen er Christoffers iPhone. Jeg ved ikke, hvad det er. Og godt lige give den et reol, tænker jeg. Hvad siger du? Rulle dem alle sammen ned. Ja, jeg skal nok rulle det. Det er da et skide dejligt nummer. Det er skide godt nummer. Ja, det rykker. Det skal du overhovedet gøre noget for. Funky shit. Jeg glæder mig så meget til at komme ud og spille det live. Altså, det bliver så optur. Er du klar til at trykke play, Christoffer? Fordi så laver vi også lige en hurtig. Okay, et sekund. Jeg sætter lige fransk parkering på. Undskyld, må vi ikke lige få jeres hjælp? 2 sekunder. Nej, jeg er ikke fra Monte Carlo. Jo, men lige nu der er vi i journalistisk sammenhæng. Ej, det kan stoppe. De siger det der helt vildt med. Hvad sagde hun? Hun var ikke imponeret. Ej, hold kæft. Nå, men det er bare det, der ligesom... Altså, selv sand i Sahara, det er helt specielt. Mm. Fordi jeg tænkte, nu eksploderer hun. Men hun kan godt lide nummeret. Ja, hun var jo ikke sur over nummeret. Men hun var slet ikke fan. Nå, men hun er en af dem, der... Ligesom vi snakkede om med mænd og dame. Hun er en af dem, der streamer musikken, men nok ikke følger med på Instagram. Hvis det findes. Jeg tror, det er omvendt. Jeg tror, hun følger med på Instagram, men hun streamer ikke musik. Det gør de også. Hvor mange følgere har du på Instagram i stedet? Åh, det ved jeg ikke. 452.000. 372. Ja, but who's counting? Han, det er... Kæft, det er mange. Det er 500.000. Du er nærmest på 10% af Danmarks befolkning. Det er virkelig langt ud. Det er parken. Fyldt 9 gange. Ja. Så burde du bare spille i parken. Ja. 9 gange. 9 aftener i streg. Ja, så kan man slangeren jo bare sidde over i vægge og trut. Er det simpelthen her? Det er sgu herinde. Det er lige derinde. Gud. Det var fint. Der ligger ikke nogen, der sover her i dag, kan jeg se. Nej. Ikke uden foran. Tak fordi du tog os med og spille golf. Det var mega hyggeligt. Tak fordi du tog mig med på en lille omvej. Tillykke med forsiden, tillykke med pladen. Ha' en skøn sommer. Tak for turen. Ses, boys. Tak for turen. Pas nu på Skanderborg den her gang. Med den scene der. Ja. Spil nede på Rytme Hans i stedet for, så undgår du den ballade. Åh, Rytme Hans. Vi ses, guys. Hej.
Jeg har lyst til at spille golf igen. Ja, det kan vi da bare gøre. Han behøver da ikke at vide det. Vi kan øve helt vildt. Og så næste gang vi gør det, så er vi bedre. Så er vi helt sindssygt gode. Det er det. Vi kan lige lave en hurtig opsummering, Peter. Christoffer har ikke fået sit gakkenav køkken. Det var simpelthen i lejligheden. Ja, jeg vil sige, der skal man nok bede om agtindsigt hos gakkenav for at helt få afklaret den. Tror du, han lyver om det? Nej, det tror jeg ikke. Det var i lejligheden, da han købte den. Det er vildt. Han er bedre end golf, end han lader som om. Altså, han laver det der, jeg har næsten ikke spillet. Ja, han var rigtig god. Han var rigtig god. Selfish kind of lover! Did you wrong? Det var meget City Dada-agtigt, var det? Du skal bare råbe sangene. Just because another... Men det er, fordi han har sådan en fisset stemme, ikke? Ja. Han tager ligesom tøjet af. Just man, because another... Man kan næsten blive lidt ufærdig at høre hans sang, synes jeg. Jeg sidder også og lægger benene over kors. Did you wrong? Den sidder der. Det er godt nok. Op i membranen på mig nu. Ja, så har han jo vundet. I won't let you down. Hold da op, bare København er flot, hva'? Det er en værre københavneri, det program her. Nej, næste program, der skal vi til Jylland. Op. Det er godt. Ja, lige for at balancere vægtskålen lidt. Vi skal faktisk hjem til, hvor jeg kommer fra. Helt kommer fra. Sejs. Ja.